For et par uger siden, der havde jeg Weekendavisens litteraturkritiker Lars Bukdahl her i studiet for at forklare, hvorfor smagsdommerne er blevet hans yndlingsaversioner. Og under hele den samtale, der lå der en mystisk bog mellem ham og mig. Og hvis nu Bukdahl havde haft lidt længere taletid, så var han måske nået frem til, hvorfor det her knapt synlige sort-hvide, den her bog, er en del af et skønt og men ulæseligt værk, som smagsdommerne er for kulturelt indskrænkede til at forstå. Nu har jeg skaffet bind 7 af Martin Larsens monogrammer. Det bind, som rent faktisk hedder Metroen. Så hvad er mere oplagt end at sidde og læse det, når man sætter sig ind i metroen? Rosed Lund, Ivik Enevoldsen, Merely Madsen, Sirius Hedegaard, Regner Ali. Martin Larsens bogværk Monogrammer består af 8 meget tykke bøger med navne. Unikke navne, uden gentagelser. Larsen har kombineret Kirkeministeriets godkendte pige- og drengenavne med de efternavne, alle frit kan tage. Det giver en blanding af usædvanlige fornavne og almindelige efternavne, computergenereret over 5.984 sider. Sølvia Dam, Olav Christensen, Janski Eskelsen, Jorun Essen, Ottilie Krog, Naja Carlsen, Kike Jensen, Duda Dam. Ej, det var selvfølgelig Kiki Jensen. Navne, som forfatteren foreslår at læse og fantasere over i offentlige transportmidler. Det eneste sted, man kan komme i nærheden af alle 8 usædvanlige bind på én gang, er i Møllegades boghandel i København, hvor der findes et bladre eksemplar. Ellers skal værket nemlig bestilles hos forlaget. Og her er den så, det her 8-binds værk af Martin Larsen. 8 bind med alle disse her navne i. 10 navne i hver lille gruppe. Og Lars Bukdahl, nu får du altså nogle minutter i fjernsyn til at forklare mig, hvorfor er det her en væsentlig dansk litteraturudgivelse? Først og fremmest så er den jo bare tyk. Og den er jo ikke bare tyk én gang, den er 8 gange tyk. Og jeg har en svaghed for monstre, og synes, at der er for få monstre som sådan i dansk litteratur. Så før jeg overhovedet har kigget på den, eller overhovedet bladret i den, så er jeg meget, meget glad. Fordi den er åndssvag motherfucking stor. Og tung. Ja, og meget, meget tung, ikke? Og den er så dyr, at foreløbig så eksisterer den kun i dette ene eksemplar, muligvis også et andet eksemplar hjemme hos forlaget, og så har du jo altså også investeret i et eksemplar. Så vi ved faktuelt, at der findes 3 i hele verden af det her bogværk. Nemlig. Men hvorfor? Fordi. Punktum, ikke? Og fordi vi kan få mange fede fikse idéer i denne verden, og der er nogle af os, der holder meget af fikse idéer. Fikse idéer kan også være skønt bare at katalog over. Men hvor er det herligt, at en fikse idé en meget sjælden gang imellem simpelthen udmønter sig og udmøntes. Og en monstrøs fikse idé. Det er jo meget nemt, og jeg tror, at Martin Larsen rimelig hurtigt har fået idéen til at lave den her bog, men så insisterer på, at den skal findes i sin jo ikke bare principielle, men fuldstændig reelle ulæselighed, ikke? Hvem kommer til at sætte sig ned og læse monogrammer fra cover til cover? Halløj. Jeg synes kun, jeg har en læser, jeg kan have noget med at gøre. Det er mig, som ikke bare synes, at den her bog er fantastisk som et monstrum, som jeg synes, men som også synes, den er fantastisk at slå op i og læse i. Må jeg have lov? Ja, absolut. Hermed læser op her på side 402 i det, der er bind 1, det sublime, og vi finder bare en tilfældig række, som er og lyder sådan: Christa Eriksen, Nicoline Carstensen, Egga Krog, Kekki Mikkelsen, Bardur Overgaard, Wakar Simonsen, Seren Munk, Zia Johansen, Maj-Britt Eskilsen, Samine Andersen. Jeg ved, at hver gang jeg tager sådan en bind frem, så vil jeg finde 10 nye, fordi jeg finder ikke det samme, og jeg får aldrig læst bogen. Ingen kan læse den her bog. Så det er en bog, der bliver ved med at være frisk, og frisker også selv en folks eksemplar af Ulysses og Finnegans Wake. Altid vil jeg være, til jeg bliver 102 år gammel og grå, hvor jeg ved, at jeg stadigvæk vil tage den op, og sikkert ikke længere kan jonglere med den, så kan jeg finde endnu en ny række af friske navne.
Tror du, at der er folk, som ser det her i smagsdommerne, som så vil gå ud, enten komme herind i boghandlen i Møllegade og bladre den igennem, eller købe et eksemplar til 2.500 kroner? Ja, det tror jeg da på. Det kan jeg da blive nødt til at tro på. Ikke? Og lige nu er det jo konfirmationstid, og jeg har meget svært ved at se, at hvis man har den der, det er der jo nogen, der har den der lille nørd af en nevø, ikke? Som jeg selv har været engang. Ikke? Jeg ved da, hvis der var noget, jeg ville synes havde været... Nu var jeg glad nok for at få danske digter i det 20. århundrede, da jeg blev konfirmeret. Men hvis den her havde fandtes, og den var blevet smidt i hovedet og nakken på mig, så var jeg blevet en meget glad konfirmand. Så det skal opfordringen, der lyde til her fra smagsdommerne. Helt oplagt konfirmationsgave. Nemlig. Et andet bud kunne være at give alle 8 monogrammer i barselsgave. Alle de 2,4 millioner navne i værket er jo til fri afbenyttelse.